Kent, FC Midtjylland kommer på besøg på søndag til grundspillets sidste kamp, lidt af en finalekamp. Hvad forventer du dig af opgøret? Jamen altså, der er jo stor spænding om, kan man sige, midterplaceringen i dansk fodbold i øjeblikket. Og det har en fantastisk opmærksomhed. Og der er rigtig, rigtig mange hold, som der spiller om først og fremmest den her 6. 7. plads, 8. plads, 9. plads, som åbenbart er fantastisk interessant. Men altså, det bliver jo selvfølgelig spændende opgør. Men det, som vi har mest fokus på, det er andet sted at sørge for at præstere ordentligt. Gør alt for at få et resultat, og det resultat kan vi bruge, uanset om det så bliver i top 6 eller i bund 6. Og så har Midtjylland i løbet af ugen fået skiftet træner. Hvordan forventer du, det måske påvirker deres indgang til kampen, og hvordan de griber tingene an? Ja, men altså, der er jo ofte, når der sker et trænerskifte, så kan man sige, kan der godt ske sådan lidt mere opportunt og mere optimistisk spillestil og tro på tingene efter, og som, fordi trænerfyringen ofte kommer efter lidt svære perioder. Og det tror jeg da også på, at det DNA, som FM Midtjylland har haft i mange år, det også ligesom bliver skærpet med intensitet og med fysik og aggressivitet og sådan nogle ting. Og så er jeg, altså, så det er vi jo forberedt på. At de så kommer rent taktisk, altså det ved vi godt, det kan være svært at vide, og det bruger vi så ikke så meget tid på. Som jeg har sagt flere gange, jamen det har vi prøvet før. Når vi spillede de europæiske kampe, så stod vi også over for en situation, hvor vi ikke helt vidste, hvem modstanderen de spillede med, og hvilken formation de spillede. Så det bruger vi ikke så meget energi på, men vi har brugt energi på ligesom at skærpe vores eget spil. Ja, her til sidst, top 6 blev afgjort på søndag. Hvis du skal sætte sådan lidt procentsatser på, hvordan vores egen chance er for at komme med i top 6, hvad er din vurdering så? Jamen altså, igen er der mange scenarier, ikke også? Altså, jeg tror på, at hvis vi vinder, jamen, så tror jeg på, så kan der være en 40% chance, ikke også? Og hvis vi spiller uafgjort, jamen sådan minimal, men den findes stadigvæk. Men det er jo, i bund og grund er det ikke så meget, vi har dvælet meget ved, fordi vi har, som sagt, har vi mere brugt, som vi ofte har gjort, fokus på det, vi selv er herover, det er indholdet på banen, og som jeg siger, uanset hvad, så vil vi rigtig gerne slå Midtjylland og få sluttet ordentligt af de her 22 kampe. Mange mennesker her på Jysk Park, og så uanset om det bliver hvilken placering vi får efterfølgende, så vil det altid, så vil alle gerne eller være glade, hvis det er, vi går hen og slår Midtjylland, som vi kommer til at virkelig anstrenge os for.